Nå. Den slikker bare, fordi jeg har frikadeller. Ja, så jeg kan godt lide den her frikadellesmag. Den ligger herovre. Åh, ja. Vil du vide, hvor der er mere frikadellesmag? 100 gange så meget som det på min krop. Kom, skal jeg vise dig derop? Nej, det må ikke. Det må ikke få frikadeller. Men hvorfor ikke? Det kan ikke. Den kan smage, som den ikke tåle. Det ved du ikke, før du har Jo, spurgt. hey, Victor, det ved, nej, men det ved vi godt. Det er helt almindelig viden for katteejere. Hey, kom. Hvor klart det er faktisk min 4. kat. Ja, den slikker mig. Jeg siger til mig, at den slikker på mig. Mm-hmm. Den kan godt lide det. Jeg slikker mig på tæerne. Og imellem tæerne. Ja. Det er klart, ikke? Du har ikke spist fiskefrikadelle. En kukuk. Hvor blev den af? Inden under sofaen. Du kan bare ikke se den. Ah. Hvor fanden spiser frikadelle? Ej, ved du, hvor den er? Nej, hvor er den? Bag dig. Bag mig. Ja. Au. Au, med skinneven. Au, det går. Så kom. Far, du skal ikke være inde. Nej, vi skal nok gå ud. Det er ikke sporsundt. Det er så lidt sundt, at katten kun kommer over hos mig. Hvis ikke du er ude. Hey far, skal vi ikke tage katten med ud? Nej, jeg tror bare, at den er størst åben. Den kan bare selv gå ud. Den, Skal vi ikke lige prøve at se? den kender slet ikke haven. Nej, men Den skal selv have lov at bestemme, når den er god.